er netop kommet frem, at Tyskland i begyndelsen af krigen har bedt den danske stat om at lægge miner ud i Storebælt for at forhindre de britiske tropper i at invadere fra den nordlige front. Selvom regeringen har valgt at forholde sig neutralt i krigen, sendte flåden mineringsskibe ud i Storebælt. Det viste sig dog, at Simon i 86. Har de hørt rapporterne om, at de tyske ubåde er blevet så pålidelige, at der er blevet sat flere af dem i vandene omkring Tyskland? Ja, det er en fascinerende tid, vi lever i 87. Tænker man allerede nu i 1917 kan føre krig under vandet. Det er som noget ud af en bog. Ja, jeg er helt enig. Det er jo også på grund af alle ubådene, at de har ændret reglerne til, at vi ikke længere har fri et par timer hver 8. dag. Ja, men ved det ud, således har vi hele dagen fri hver 10. dag. Jeg glæder mig allerede. Zeppeliner i sigte! Eller... Ingen skyder! Kontakt Krigsministeriet og bed om ordre. Men ministeriet har givet tilladelse til at affyre. Men herr kaptajn, Zeppelinerne er ude for rækkevidde. Soldater, så nær var vi, at hvis vi havde fået skudt det første skud, så var vi vel i krig. (986) Informer de andre mænd om, at majorgeneral Ibsen kommer på inspektion næste uge. Jeg vil have hele fortet til at skinne inden da. Jeg vil, herr kaptajn. Har de et spørgsmål, jeg kan hjælpe dem med? Er majorgeneralen virkelig så forfærdelig, som alle siger, han er? Jeg vil ikke høre sådan en tale her på fortet. Ibsen er en streng mand, men tysken frygter ham lige så meget, som I gør. Skævner. Jeg vil, herr kaptajn. Og vi bliver nok nødt til at aflyse fodboldturneringen og musikaftenerne. Indtil efter inspektionen. For en sikkerheds skyld. Hvad er hilset, Hansen? Shh. Det ved vel godt, at kaptajn Bang giver os en ørefuld, hvis han hører os bruge vores dåbsnavne. På fortet er jeg 87, og de er 986. Bevares. Jeg vil bare være flink, før jeg bad om en cigaret.